Hej, ja, jeg hedder Christina, og det er mig, der sammen med Bonnie har skrevet stykket. Jeg skal så også instruere det. Men udover det at instruere, så er der også en masse andet arbejde til at gøre sådan et stykke her klar. Vi vil rigtig gerne have, at vores stykke er bæredygtigt, så derfor alle de materialer, vi har brugt, det er genbrugsmaterialer, og de rekvisitter, som vi skal bruge, dem har vi også købt i genbrugsbutikker. En af vores hovedrekvisitter, det er det her skab. For vores stykke handler meget omkring nogle af de værdier, som vi som mennesker kan have. Blandt andet så er det fællesskab, som kommer op på skabet i løbet af stykket. Vi har også et ord som lederskab, eller sprogkundskab. Så alle mulige ord med skab, som er positivt lavet. Ideen med det her er jo ligesom, at en ung pige sidder og leger på hendes værelse og inde i en fantasiverden, og pludselig kommer der nogen ud af hendes skab. Så det her skab, det er også et, vi har købt på genbrug, og så har vi lavet det om, så det passer til vores stykke. Så hvis man så lige åbner den her, så ligner det jo bare et ganske almindeligt skab. Men jeg har moderniseret lidt, jeg har om bagpå. Har jeg fået hjælp til at skære bagenden ud og få sat en plade på, så man som skuespiller lige kan træde ind i skabet. Og så vokse ud med dukken. Og så ligner det, at skabet er helt, når man står som publikum og ser det. Så det er for at skabe sådan lidt en magisk verden. Og et univers, som jeg tror, børnene kan leve sig ind i. Så der er en masse arbejde med at forberede det og gøre det klar og få det til at hænge sammen det hele. Så det er det, vi arbejder på lige i øjeblikket, og så håber vi, at vi bliver færdige, så vi er klar til vores premiere på lørdag. Min far, han var jo konge i Sverige, og som hans eneste barn, så burde det jo være logisk, at jeg skulle være tronarving. Men nej. Bare fordi jeg var en pige, så måtte jeg ikke blive tronarving. Vi skulle lave et lille stykke her til Koldinghus i uge 7. Og temaet i år er kronprinsesser i forbindelse med kronprinsesses Marys 50-års fødselsdag. Og Bonnie har et teater, der hedder Teater Figulata. Ja, hvor jeg primært laver dukke teaterforestillinger eller figurteaterforestillinger. Og det er forholdsvis nyt for mig at arbejde sammen med en, men wow, sikken proces. Det er så fedt. Vi kendte ikke hinanden rigtig på forhånd. Jeg havde set et af Bonnies dukketeater inde i byen, og så var jeg bare sådan, det der. Det er jeg nødt til at lave noget sammen med. Det er mega fedt. Ja. Så det er også det med at få nogle samarbejdspartnere. Ja, absolut. Og det, jamen, altså, det er 50-50. Altså, det kunne lige så godt have været, at vores kemi overhovedet ikke gik op i en højere enhed, men det må man sige, den gjorde. Og vi mødtes på en café, og så var stykket mere eller mindre skrevet i løbet af 2-3 timer på den café. Synes det ikke også, at man burde kunne blive tronarving, selvom man er en pige? Jo. Ja, det synes min far også. Men alle andre, de sagde nej. En pige kan ikke regere. Jeg spiller Mary, og jeg har skulle øve rigtig meget på replikkerne. Og så har jeg også skulle lave en dans, og så har vi valgt en sang for 80'erne. Sådan en rigtig hip-hop-sang. Så den har jeg også skulle øve meget på at sætte noget børneagtigt ind i. Jeg har forberedt mig ved for det første at læse manus utrolig mange gange. Blandt andet også, jeg går i 3.G, så jeg lige har vitaminsprøver, så i pausen af det, så har jeg bare siddet og øvet, og alle andre de kigger på mig, som om jeg var skør, men det er jo, hvad det er. Og så har jeg også haft et af dukkehovederne med hjemme, og simpelthen øvet med det i spejlet, hvilket min roomie ikke var mega stor fan af, fordi hun synes, at den er utrolig uhyggelig. Men det må hun jo så leve med, fordi at jeg havde behov for at øve mig. Vi er jo meget i tidspres, har ikke haft super meget tid til at øve, så det er bare om at finde alle små huller i hverdagen og så øve. Piger er lige så gode som drenge. Er de ikke? Jo. Nå. Men når jeg så ikke kunne blive dronning af Sverige, så blev jeg i stedet for gift med den danske kronprins, Frederik den 8. Christina har jo en kolossal habitus af historisk viden, så det kommer jo simpelthen som skuddet af en spædekald. Og ja. Så er det en til andet. Ja, så snakker vi om, hvad det er for en type dukker, vi vil arbejde med. Så havde Bonnie en genial idé, og vi har fået, eller hun har fået skabt nogle dukker, som er enormt naturtro. Og som jeg tror, børnene bliver helt vilde med at se. Ja.
Ja, det er jo også en ordentlig proces at sidde og... Ja, for pokker. Jamen det er det. Det er en ny teknik, som jeg er blevet meget glad for. Og så håber og beder vi til, at det kan, er med til at, ligesom at højne formidlingen, altså den historiske formidling. Det er jo altid, sådan grænseland, det der med kunst versus historisk formidling. Kan man få det til at gå op i en højere enhed? Så det håber vi kan lade sig gøre. Vi vil rigtig gerne skabe et stykke, hvor man kunne formidle noget historisk viden, og få noget med, og så kunne bruge det i den hverdag, man har i dag, og kunne putte i sin rygsæk, så man har noget at gå videre med. Lige præcis, ja. Så det har været sjovt. Ja. Ja, vi er jo så Alexandrine, kronprinsesse. Jamen, vi har haft rigtig mange forberedelser til det her, som man måske lige bemærker. Undskyld, det er Frederik. Så er jeg jo ikke blevet helt færdig endnu. Jeg mangler lige det sidste her. Det har været en stor, stor proces at blive klar til sådan en dag her. Med både hår og smykker og det hele, vi skulle have på plads. Og lille Frederik, han sover nu så sødt her. Vi har haft rigtig meget arbejde. Det har ikke været nemt for mig som dukke at skulle forberede mig til det her. Fordi de her skuespillere, jeg kendte dem jo ikke på forhånd. Jeg skulle ligesom prøve at sætte mig lidt ind i, hvordan de her ting så udtrykke mig. Altså, hvordan vil de give mig ånd? Det er jo det handler om. Man skal have en ånd. Og den har jeg jo ikke, som sagt, det er naturens gang. En dukke har ikke en ånd for sig selv. Den skal skabes i dukken. Så vi har brugt meget tid. Har vi det er lavet af termoplast, som bliver varmet op og simpelthen bliver formet ud over en... En figur, altså noget, jeg modellerer op. Først og fremmest, øjnene er ægte glasøjne. Så jeg har instrueret skuespillerne i, at de skal være meget forsigtige. Bliver de tabt, så kan øjnene simpelthen blive smadret. Så det er en delikat lille sag. Man stikker simpelthen højre arm ind, og så griber man fat i en lille stav herinde. Og så kan man styre dukkehovedet på den måde. Jeg synes, jeg begyndte at kende hende ret godt. Det er vondt, der står der. Ja, men altså lille Frederik, han har nu været så sød under hele processen. Han har sovet pænt og taget den med ro, når vi har haft brug for at arbejde med hinanden alle sammen. Også de andre skuespillere, de er vældig dygtige alle sammen. Og vi er jo faktisk fire prinsesser, og så har vi lille pigen Mary, som så smukt udtrykker vores historiske tanker på scenen. Det er jo en stor ære, og på den måde at få lov at optræde igen for folk, også selvom jeg ikke er meget for at komme derud i offentligheden. Nå. Men nok om mig. Vi skal ud og gå turen. Livet. Så er det ved at være nu, og de sidste forberedelser er gået i gang. Det er jo sådan med dukker, at de er aldrig sådan helt færdige, før at de er blevet spildt med. Og så kan man se, om der mangler noget, skal syes noget ind eller til eller fra osv. Så det er altid her i 11. time, at vi får allermest travlt. Så jeg har allieret mig med noget fiskesnøre. Det er noget af det stærkeste tråd, der fås på markedet. Og så er jeg simpelthen ved at sy venstre hænderne fast, eller så vil de dingle for meget. Jeg kan lige tage en krop her, så kan I se, hvad jeg mener. Eller venstre hænder, siger jeg så, det var faktisk højre hånd, fordi de spiller med venstre hænderne. Der bruger de deres egne venstre hænder, som bliver sådan meget livagtigt. Det kender vi fra Anna og Lotte, fjernsyn for dig, serien. Men højre hånd, den bliver sådan meget død at se på, når den hænger der. Og det var faktisk først sidste gang, da vi øvede, at vi kunne se det, at den virkede død. Så her lige inden de går i gang med at øve, så syr jeg lige alle højre hænder fast. Så der er nok at se til. De er meget realistiske, som I kan se. Det deler altid vandene i to. Nogle de er konsekvent bange for dukker, uanset om det er små hyggelige dukker, eller om det er sådan nogle... figuristiske, realistiske dukker, som I kan se her. Men vi elsker dukker, og vi håber på, at det kan højne den historiske formidling. Ja, det var vist det. Kan I have det godt?